Yo, boys and girls, og velkommen tilbage til Planet Coast City Skyline. City Skylines. Okay, my bad. Ja, ja, jeg er lidt fatsvag. Så er det. Der er godt nok massive problemer med affaldet her i byen. Det er så sindssygt så meget affald, der hober sig op alle vegne. Tusind tak for støtten på videoerne. Imens jeg lige snakker her, så sætter jeg lige et recyclingcenter. Wow, der er meget forurening forbundet med det. Så jeg tænker egentlig, vi lige sætter det hernede. Boom. Recycling center. Og vi har også masser af problemer med affaldet herover, som I kan se. Så jeg sætter også lige recycling center herover. Lige snart jeg har penge til det. Jeg er fuldstændig flad, som I kan se. Jeg har kun 9.000. Jeg er helt broke, så vi må nok hellere lige speede tiden op, så jeg lige får råd til et recycling center mere. Recycling center, det er egentlig bare, i stedet for at bygge en losseplads, en forbrænding, hvor man kan køre tingene hen, jamen, så kan man også bare køre det hen til et genbrugscenter, som kan bryde det ned og genbruge det. Så det er jo faktisk en bedre måde at gøre det på, men det forurener lidt, og der er noget lydforurening og noget lækker, som I kan se, den der lille cirkel. Så det skal lige placeres lidt væk fra byerne. Og min affaldsikoner forsvandt faktisk herover nu, men de hopper sig nok op igen, så jeg må hellere bare få bygget dem for en god ordens skyld, de her recycling centers. Tusind tak for støtten på videoerne. Velkommen tilbage til City Skylines. Prøv lige at se den her kæmpe store Pega Mains, jeg har bygget. Det er et soldreven opdriftstårn. Det producerer 240 megawatt. Det er helt sindssygt. Det er simpelthen solvarmen, den varmer det her tårn op, og så den varme luft, den cirkulerer rundt ind i tårnet og stiger opad, og det skaber så en eller anden form for hjul eller et eller andet, der bevæger sig og giver noget elektricitet. Det er ret vildt. Vi skal lige have noget el over til den her bygning. Jeg mangler faktisk ikke lige at bygge bygninger derovre, så jeg tror bare lige, vi fører en elledning lige indtil videre. Så er det lige fikset. Alright. Jeg håber, I vil like videoen, og så ellers bare lave nogle popcorn, åben en cola, eller hvad fanden du har brug for, og så bare kick back and enjoy. Hvad fanden der er simpelthen høj crime rate i Skovhuggerdalen, som tjener 13.000 euro. Ikke også? Jesus Christ, en moneymaker. Det er den eneste grund til, at min by, den er, altså kører. Det er på grund af den her Skovhuggerdalen. Kæft, den tjener mange penge til mig. Det er liderligt, så mange penge den tjener. Det er selvfølgelig godt, der er stor kriminalitet. Så det skal vi da lige have styr på. Hvad sker der ellers herinde i byen? Der er nogle logoer her. Folk, der er syge. Men jeg synes egentlig, jeg har gjort, hvad jeg kan for at få sundhedsvæsenet sådan rimeligt op at køre. Der er faktisk lidt grå veje hernede. Spørgsmålet er, om vi lige skal sætte en medicinsk klinik hernede et sted. Bare lige for at få de her veje lidt med igen. De går nok meget grå, og det betyder jo, at der ikke lige er så meget styr på. Vi burde nok have en medicinsk klinik her et eller andet sted. Skal vi lige gøre de her mennesker lidt ked af det ved bare at bygge en vej her? Og så lige køre den derhen. Vi måske lige slette nogle huse, beklager. Men så kan vi nemlig sætte en medicinsk klinik her. Og så kan vi lave, vi kan lige så godt fylde det her ud med high density indbyggerzoner. Bum, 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 bum. Så kan der blive bygget nogle højhuse her. Der kan flytte flere folk ind. Alt er bare godt. Yeah boy. Like that. Very nice. Alright. Og så skulle det gerne se fornuftigt. Ja, der er faktisk stadigvæk lidt grå veje hernede i forhold til sundhedssektoren. Der kunne vi altså godt bruge lidt mere. Hvad det her for nogle blå logoer? Det må, nej. Okay, jeg satte simpelthen lige en sundhedsklinik oven i et højhus, det var ikke meningen. Der er ikke nok goder at sælge. Okay, så det vil sige, at jeg skal have produceret flere. En af de mest likede kommentarer på min video, det var faktisk, at jeg skulle komme i gang med at udvide min by. Bum. Og det skulle jeg gøre et sted, der var olie, så jeg kunne komme i gang med at lave plastik, som ville være en rigtig god måde sådan at komme videre på. Jeg ved bare ikke lige hvordan. Så skal jeg have sådan et kort over jorden, disaster detection, tourism, destruction, tours, industry areas. Så skal jeg prøve at se om jeg kan finde ud af hvor der er olie henne. Der er simpelthen så mange logoer man kan trykke på her. Det er helt vanvittigt. Men olie, plastik og så videre, det ville være en lækker retning at gå i. Jeg skal bare lige se, om jeg kan finde ud af det. Det må jo næsten være et eller andet med noget her måske. Natural resources. Okay, så jeg gætter på, her er der sygt meget olie i det her mørke område. Men vi har fandme ikke rigtig noget olie i nærheden. Altså, der er virkelig meget herover, men der kan jeg ikke engang købe mig hen. Så er der lidt her, men der kan jeg heller ikke sådan lige købe mig hen. Det er det ikke ud til.
Så hvad gør jeg? Jo, jeg kan sgu da godt købe mig herhen, kan jeg ikke det? Var det ikke herhen, det var? Jo, jeg kan faktisk godt købe mig herhen. Vi køber sgu da det her område. Der er sygt meget olie herhen. Her, det er så genialt, mand. Det var fedt, I lige gav mig den idé. Prøv at se, det her, det går ud fra, det bare er vold meget olie der i det her mørksted her. Det er altså, det er en moneymaker. Også fordi min nyeste moneymaker er ikke rigtig en moneymaker. Jeg har jo lavet, hvis jeg kan finde det. Jeg skal lige have et overblik igen, hvor det er henne. Så er den her, skal kortet vende, så kan jeg følge med. Lige her, der har jeg jo lavet Forop Sommerland. Der er lige en medicinsk helikopter her, en lægehelikopter. Der var bare nogen, der lige blev rundt og sidder og prøver tekopperne. Men Chirpyland her, jeg har kaldt det for Forop Sommerland, ikke også? Det er ikke så godt. Det koster næsten 500 euro at drive det, og vi tjener 336 euro. Så det er en underskudsforretning. Jeg venter bare på, at det får en level mere, så jeg kan bygge større forlystelser, men lige nu der er det bare... Jamen, det er bare pis. Altså, det er virkelig bare pis. Sidste uge, der var der 4 turister, der prøvede ponykarusellen. Altså, det der, vi er. Prøv at se den her helikopter her. Den er fandme travlt med at... Altså, der er bare folk, der bare dør derinde konstant. Så jeg venter på, at den får en ny level, og så kan vi forhåbentlig... What the balls? Byg nogle større forlystelser, der kan tjene flere penge. Guys. Der er simpelthen ild i Franks fiskepindefabrik og isterningfabrikken. Ej, den kan vel ikke brænde så meget, hvis det er en fabrik, der nærmest er lavet af isterninger. Guys. Altså, når man snakker om solen. Forop Sommerland er blevet level 3. Vi har fået de svingende både. Vi har fået et spøgelseshus og bombercars. Og jeg tænker egentlig bare, at vi skal ind, og så skal vi bygge hele pisset. Så lad os give den noget gas. Hvor er det derhen? Det er inde under... Er det her? Ja. Og så er det... Er det ikke godt nok... Nej... Plazas forlystelser her. Så lad os se. Vi har fået bombercars. Og spøgelseshus. Og... Lad os lige se, om jeg kan finde ud af... Her! Det var den første. Det var de svingende både. De er meget cool. Sådan der. Svingende både der, de giver bare noget gas. Jeg kan lide det. Så er der House of Horrors. Kæmpe stort spøgelseshus her. Boom! Ja, tak. Det kan også et eller andet. Og det sidste vi fik, det var... Bombercars. Ja, tak. Boom. Så nu har jeg også fået dem. Og det bliver altså helt sindssygt, fordi til sidst her, der kan vi låse en kæmpe stor pariserhjul op. Vi kan låse det gyldne tårn op og alt muligt sindssygt. Det er så godt. Skal vi have nogle bænke og noget i parken, måske? Det kunne man godt have. Lidt bænke og noget lækkert kunne vi godt have her. Lige her på hjørnet. Det kan vi bare lige skulle lave sådan et hjørnested her, hvor man bare lige kunne sidde og chille lidt. Alright. Måske vi lige skulle fjerne det her lortetræ her. Det står sådan rimelig meget i vejen. Hvis jeg kan ramme det, det kan jeg ikke. Super. Den der bænk, den står bare sådan oven i træet. Nej. Det var ikke meningen. Nu kan man simpelthen ikke engang gå hen til forlystelserne, fordi jeg har slettet vejen. For helvede. Sådan der. Det var ikke så godt. Okay, men jeg glæder mig til, at det bliver ved med at level op det her, fordi at vi får de syge ting. Altså, jo højere level det lige får, så... Ja, nu koster det næsten 1000 at vedligeholde, og vi tjener knap 600. Men ja. Men jeg må bare håbe på, at jo større det bliver, jo flere gæster kommer der, og jo bedre bliver det. Ja. Okay. Måske vi også kan sætte billetprisen lidt op nu. Egentlig. Spillet sætter den automatisk op til 15. Okay, så jeg kan nok ikke sætte den mere op. Men nu skal vi altså herover. Det er vores nye eventyr. Det var den anden ø. Det kunne være smukt, hvis jeg bare fuldstændig havde fejlfortolket, hvor det var, vi skulle hen. Okay. Så vi skal herhen. Okay. Vi skal lige have... Jeg tænker, vi skal have gang i noget tog og noget nu, faktisk. Jeg tænker, men jeg bliver simpelthen ved med at døje med affald. Jeg tror, jeg bliver nødt til at bygge et incinerary plant, som brænder noget af det der affald. Om 30.000, ikke også? Men lossepladserne, de er bare fyldte og kan ikke følge med. Og jeg tror også, jeg bliver nødt til at bygge et anlæg, der bare brænder alt det lort der... Lad os bare sætte det over ved det andet. Over ved genbrugscenteret. Jeg kan simpelthen ikke følge med alt det affald, der er i byen. Nå. Jeg tænker, vi skal have gang i tog for at komme hen til det her sted herover, hvor olien er. Men
Men, vi skal lige chill, fordi der er altså også andre muligheder, inden vi springer ud i toget. Og den her vej, den er kæmpe stor. Jeg tænker egentlig bare, at vi gør den over her. Så går den her. Og så skal den bare gå hele vejen herhen. Og det her, det er oliespottet. Jeg har simpelthen ikke nok penge. Det er faktisk ret dyrt at bygge de her enormt lange 4, 5, 6 sporede veje. Og så skal den køre ind i olieområdet her. Am I right? Og det her, vi er enige om, at det er her på spidsen, alt olien er, ikke også? Måske den bare skal køre sådan skævt ind her. Og så skal vi bare placere alle fabrikkerne på vejen her, på hver sin side af vejen. Er det ikke ligesom måden, vi gør det på? Kæft, det er altså money's tight lige pt. Budgettet er stramt lige pt, guys. Og jeg får lidt dårlig nerve af det, for budgettet er stramt lige nu, boys. Lad os prøve at se her. Okay, 21.000 for at sætte den vej der. Ja. Stor, flot, majestætisk vej. Det skulle faktisk ikke undre mig, at der allerede er folk, der kører på den, fordi folk bare er fatsvage. Det skulle virkelig ikke undre mig. Lad os prøve at se her. Det skulle virkelig ikke undre mig. Kæft, en lang, smuk vej. Og så går den over havet og det hele. Jeg kan godt lide, at der er den der blur-effekt i spillet, sådan at baggrunden den sådan bliver sløret. Det skulle virkelig ikke undre mig. Altså, der sker sådan... Altså, folk de gør alle mulige mærkelige ting. De kører i hvert fald forkert en gang imellem. Okay, indtil videre er der faktisk ikke en eneste bil, der er kørt herind. Jeg troede lige, jeg kunne lave sådan en... haha, hvor er det sjovt, at bilerne de kører herind, når ikke der er noget her. Men der er faktisk ikke en eneste, der kører herind. Vejen, den skal i hvert fald hedde... Sheikstræde. Og det skal den jo, den simple årsag. Nu skal vi være oliesheiker. Jeg skal bare lige tjekke. Den hedder godt nok Sheikstræde hele vejen ned. Der nogle gange, den sådan driller lidt. Sheikstræde. Lad os nu håbe, vi har placeret den ordentligt. Jamen, vi har placeret den så godt. Men den skulle faktisk næsten gå op her også. Am I right? Den skulle næsten gå op her. Hvor de naturlige ressourcer, de sådan fortsætter op. Og den skal stadigvæk hedde Sheikstræde, by the way. Ja, tak. Lad os lige prøve at se. Så tror jeg så, vi har ramt den lige i røven her. Ja, det er så godt. Lad os lige fjerne den her kæmpe store sten. Sådan der. Det er rigtig godt. Så kunne den jo faktisk gå tilbage over land. Det ville faktisk være bonkers. Og den store vej her. Kunne man... Ej, det må vi ikke. Det må vi ikke uden at ødelægge ting. Må jeg slet ikke koble en vej på her uden at ødelægge noget? Nej, det må jeg ikke. Fordi det er ellers en stor vej, den der. Den gad jeg også godt koble nogle ting på. Hvad hvis jeg bare kobler en helt lille vej på her? Må jeg det? Må jeg heller ikke. Jeg må ingenting, faktisk. Det der må jeg godt. Bare fordi jeg gad jo godt... men vi gør sådan der. Vi gør sådan her, og sådan der. Og så skal vi bare lige have fat i den her vej her. Hvad var det, det var for en vej? Det kan jeg slet ikke huske nu. Det var en... Var det sådan en der, måske? Kan det passe? Ja. Bare så fyrer vi lige den over vandet igen. Bum. 33.000. Det er en dyr bro. Nej, vi burde næsten lige have fyret en sidevej på her. For ikke... Fordi det ejer vi faktisk også. Vi ejer faktisk også den ø derovre. Okay, det kan vi finde ud af senere. Jeg skal lige huske at kalde den Sheikvej i hvert fald. Eller Sheikstræde. Det er super fedt det her. Alright. Og der er stadig ikke nogen... Hey, Grand City! Jeg kan få et endnu større lån nu. Jeg kan bygge solcelleplan, altså fabrikker. Jeg kan bygge en waste transfer facility. Det er kæmpestort. Det gør, at mine affaldsbiler, jeg har jo virkelig problemer med affaldet. Det gør, at de kan køre det mellem hinanden, eller hvad? Okay, så der bliver bedre sådan infrastruktur med affaldshåndteringen. Og jeg kan også bygge en bygning, som genbruger affaldet. Det har vi jo allerede lidt. Jeg kan bygge en busterminal, en metrostation. Og det er faktisk det, jeg er lidt ude i. Jeg gad godt, at toget faktisk kørte over til den her ø også. Det synes jeg godt, vi kunne bruge. Jeg kan allerede se nu, at vi har lidt problemer med sneen. Så vi bliver nok nødt til at bygge et... Vi bliver nødt til at bygge sådan et... hvad er det, det hedder? Sådan et... det er det der sted, der sådan kan håndtere sne. Og det kan jeg ikke huske, hvor det ligger. Sådan et sted, der kan tage sneen fra vejene. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Eller hvor det overhovedet er henne. Det kan jeg ikke huske. Vi skal have sådan en snerydningsbygning. Og jeg kan ikke huske, hvor den er henne. Der! Ja tak. Snowdump.
Det tænker jeg bare, at vi lægger lige her. Bum. Har det egentlig... Nej, det har ikke strøm. Okay, så vi skal lave noget nyt strøm her. Og det gør jeg egentlig bare sådan her. Så har vi strøm til dig. Der skal du have. Hvis jeg må give dig strøm her. Er det nok det der? Har du strøm nu? Og så er der selvfølgelig vand. Og jeg tror næsten, vi bliver nødt til at lave vores eget vand. Vi skal have... Vi laver bare vand herover, tænker jeg. Like this. Fordi jeg gider ikke til at trække vandledningerne hele vejen over fra fastlandet. Og så skal vi have et sted, hvor vi pumper vandet ud igen. Ja, det gør vi bare her et eller andet sted, tænker jeg. Det er fint nok. Whatever. Og så skulle der gerne være vand også. Ja, kom så. Nu har det så ikke strøm. Jamen, det er jo super. Så skal jeg også lige have bygget strøm derover. Og så skulle det gerne køre. Okay, og vi har allerede masser af biler derude for at rydde sne. Det er ret vigtigt. Altså, vil du være sød og få noget strøm snart? Jeg er lidt på den, hvis ikke der er noget vind. Fordi så har det sted her også slet ikke noget strøm. Nå. Olie. Olie, olie, olie. Olieindustri hovedbygning. Koster 30.000. Koster kun 240 euro ugentligt at holde kørende. Det gør, at det her område, det bliver sat som et olieindustriområde, og nu kan jeg få levels i olieindustri. Okay, så det er et slags hovedkvarter. Okay, og jeg tænker egentlig bare, at den skal placeres lige her, hvor det begynder. Congratulations, jeg kan nu bygge oliepumper, og jeg kan bygge et anlæg, som vist nok behandler olien, og tanke, som kan have olien i. Super godt. Vi kalder det for... Hvad skal vi kalde det? Vi skal kalde det for... Gades store pump. Pumperbakken. Pumperøen. Det er Pumperøen, hedder det. Det kalder vi det. Fordi det er herovre, vi bare pumper ting og sager. Am I right? Lad os lige forlade de her vandrører. Så igen skal de også have noget strøm herover, fair nok. Okay. Så det jeg kan bygge nu. Jeg kan bygge en lille oliepumpe. En lille bitte oliepumpe, den kan jeg bygge her. Og jeg skal have malet industriområdet, ellers så må jeg ikke. Okay, okay, det skal vi lige have gjort så. Hvordan jeg gør? Kom nu, kom Johnny. Fat noget, Johnny. Here we go. Jeg tænker, det begynder bare her. Og så skal det bare inddæmme sådan hele olieområdet, faktisk. Altså, hvor der er olie, der skal vi bare have området. Det er sådan, det er. Så det vil sige sådan her. Ja, så kan vi lige tage det der med. Åh, nej, hvad fanden sker der? Hvad? Hallo, mus? Fat nu noget. Min mus, den er fat svag nogle gange, så trykker den bare en masse gange. There we go. Hvor? Okay, det er gået helt galt, det her. Hvad? Altså det her lille sted. Det sådan der. Jeg er simpelthen kommet til at lave en anden region i stedet for Pumperøen. Jeg ved ikke lige. Jeg kommer til at male et nyt område i stedet for Pumperøen. Okay, men nu fikser vi det lige. Sådan der. Så skulle Aspen Region gerne fjernes. Og så har vi den. Kæmpe stor pækkermang Pumperøen. Level it. Må jeg så placere noget, der bare kan begynde at pumpe olie? Kun 24 euro om ugen, koster kun 8.000. Det er ikke galt. Hvorfor har jeg røde tal? Jeg var lige gået i minus. Hold kæft, min indtægt, den er pis. Nå. Det er en enkel oliepumpe, som udvider olie fra jorden. Ja. Og den skal placeres på et oliefelt inde i industriområdet. Ja, check og check. Check og check. Og den skal placeres roadside også, ser det ud til. Er det ikke bare at sætte et par stykker af dem, eller hvad? Nu har vi tre i hvert fald. Tre oliepumper. Tre oliepumper, der bare står her og giver den gas. De gokker bare ned i jorden for sindssygt. Okay, dope. Og så kunne jeg også bygge andre ting. Det var et oil sludge pyrolyseanlæg. Det tager olien, så smider det ind i en proces, hvor det bliver til petroleum. Nå, selvfølgelig. Nå, så
Nå, så man kan ikke bare bruge olien direkte. Det skal selvfølgelig laves til petroleum, altså brændstof. Okay, det er sådan lidt vigtigt, fordi lige nu der pumper jeg en masse olie, men jeg kan ikke bruge det til noget. Jo, så kan jeg sælge det, men det er meget bedre at lave det til brændstof. Okay. Så det skal vi have bygget, men jeg har ikke råd til det. Spørgsmålet er, om vi skal tage et lån nu. Vi har jo kunne tage et kæmpe lån nu, fordi vi er blevet en større by. Vi kan tage et lån på 200.000. Det har jeg faktisk ikke, men det har jeg ikke brug for. Altså, det er også virkelig dyrt. 15% i rente. Jeg kommer til at betale 30.000 bare i renter. Det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Det kan vi ikke. Altså, jeg bliver ruineret. Det kan vi ikke, mand. Så vi gør noget andet i stedet for. Vi gør noget andet i stedet for. Vi venter bare lidt til, vi har pengene. Vi har 20.000 nu alligevel. Det koster 25.000 at kunne behandle olien. Så det er egentlig godt. Ah, men vi går faktisk lidt i minus nu. Kæft, den by her, mand. Den stinker af diller. Pisse irriterende, mand. Så vi har Pumperøen, vi har Skovhuggerdalen, og det er vores to industriområder. Og så har vi Forop Sommerland, som er en park. Det tæller ikke som et industriområde. Men prøv lige at se, vi har 2100, der arbejder i Skovhuggerdalen. Der er kun 80, der arbejder her ved Pumperøen, så den skal lige køres op nu. Og vi har faktisk råd til den her bygning nu. Og det tror jeg, det kommer til at gavne os vanvittigt. Lad os bare bygge den overfor her. Fordi nu kan vi rent faktisk bruge det her olie her, som bliver pumpet. Se der, nu kører de direkte herover med olien. Og så kan vi lave den til petroleum. Og så kører det. Så det er rigtig fedt. Der er allerede 19, der arbejder her nu. Ud af 70. Der er 20, der arbejder her nu. Vi laver masser af arbejdspladser her. 27, der arbejder her nu. 30, 32. Masser af arbejdspladser. Så al den olie her, vi bare gokker ud af jorden. Det kan vi rent faktisk lave til brændstof nu. Nu kan vi rent faktisk begynde at tjene nogle penge. Okay, vi går i minus. Det kan I ikke engang se. Hvorfor popper det op helt herovre ved siden? Det ved jeg faktisk ikke, hvorfor det gør. Men det popper op herovre bag ved mig. Og jeg gad godt, I lige kunne se det. Hvorfor? Det rykker så hele tiden, det der. Nå. Let's go. Her. Minus 552 er vi altså gået i her. Så det er ikke super fedt. Vi tjener simpelthen ikke penge. Og det gør vi nok ikke, fordi vi laver lidt petroleum, men vi mangler at kunne lave det til plastik. Det kan vi ikke endnu. Vi kan ikke lave plastik, og jeg går ud fra, at det var jo faktisk derfor, vi startede. Det var for at få plastik. Nu er der ikke nok olie faktisk til at lave petroleum. Okay, så vi skal nok have flere oliepumper. Men vi skal også have gjort, så vi kan lave plastik. Hvordan satan laver vi plastik? Det er nok den næste bygning her. Lad os se her. Der må være en bygning, der gør, at vi kan lave plastik. Og vi kan også lave store oliepumper. Så kan vi lave sådan nogle, bygninger, der borer ned i jorden. Hvad kan vi ellers? Hvornår kommer plastikbygningen? Det tror jeg, det er den her måske. Ja. Ja. Okay. Så her, når vi får en petrochemical plant i level 2, så kan vi begynde at lave plastik. Men det vil sige, den kommer vi altså til at kigge langt efter, indtil vi bliver level 2. Det er først i level 2, at vi kan lave plastikken. Jeg synes, vi skal sætte de her olietanke, bare så vi er sikre på, at vi ikke går glip af noget olie, der bliver pumpet op. Hvis der bliver pumpet mere olie op, end vi sådan kan udnytte, så skal vi have det ind i tankene, så vi gemmer det til en bedre dag. Jeg tror faktisk bare, jeg fyrer nogle penge af her. Jeg sætter faktisk bare alle dem, jeg kan her. Jeg fyrer bare nogle penge af. Jeg fyrer rigtig mange penge. Jeg har lige brugt alle mine penge på flere oliepumper. Og de giver den altså bare møggas her. Hold da ferie. De gokker bare alle sammen i jorden nu. Lad os prøve at se her. Industriområdet. Vi har lidt strømproblemer her. Nej, nu kører det. Lad os lige prøve at se olieområdet her. Bum. Minus 700 kører vi lige nu. Men det er altså... nu gik vi lige 700 profit. Vi gik lige i 700 profit der. Så nu tjener vi altså penge. Vi gik simpelthen lige i profit. Jeg har lidt strømproblemer her. Alle de her oliepumper, de bruger selvfølgelig en del strøm. Og det bakser vi lidt med. Simpelthen fordi den her ene pumpe hernede, er det fordi der ikke blæser så meget? Der blæser nemlig ikke så meget lige nu. Så der går vi lidt i problemer. Så vi skal have sat en ny turbine, fordi jeg kan se de yderste af pumperne her. Nogle gange så går de ud. Ja, nu begynder den at gå ud, den der. Ikke se, den bliver orange, den yderste pump der. Og det er altså fordi nogle gange, så er der ikke nok strøm til, at de alle sammen kan køre. Så lige snart jeg får råd til det. Lige nu går jeg godt nok i røde tal. Det er super duper. Min indtægt, den sejler lige nu. Jeg skal faktisk lige styre på mit budget. Hvad er det, der sker her? Jeg tjener 57.000. Jeg har udgifter for 57.000. Wow. Det er virkelig noget lort.
Det er godt nok noget lort. Wow. Det er godt nok noget rigtig lort. Men jeg går ud fra, at det her olieområde, det kommer til at gavne mig på det lange løb. Det skal nok blive en moneymaker. Hvad er det, der står her? Der er ikke nok købere til produktet, når til olien. Okay, men så kan I bare smide det over i de her tanke her. Bare smid mor i tankene her, så beholder vi det til en bedre dag. Alright. Vi skal lige have bygget lidt mere strøm, gerne 20 megawatt. Tak skal du have. Bare lige så vi er sikre på, at det her område altid kan køre. Så vi har ikke nok... Ej, level 2! Nu kan vi begynde at lave plastik. Det er kæmpe, det er kæmpe, det er kæmpe. Vi begynder at lave plastik nu. Det giver mig stiv diller satan på, det kan jeg lige så sige. Vi skal have fundet... Er det den her... Hvad er det, den hedder? Petro... Hvad fanden var den hed? Petrochemical plant. Det koster 30.000. Den tager olien, og så gør den et eller andet gokkelade ved det. Og så kan den bruges til plastik. Yeah, boy! Okay. Så det er super fedt. Det gør vi bare. Den koster lige 30.000, men det har vi sparet op til lige om lidt. Vi har 22.000, nu har vi 25.000, nu har vi 26.000. Vi tjener faktisk gode penge lige nu. Jeg ved, om det er skovhuggerdalen, der lige går amok. Vi tjener 14.000 lige nu. Det kan også være, at det er olie faktisk, der begynder at sælge nu. Hvem ved? Lad os bygge det her. Lad os lige prøve at tjekke, har vi... Okay, vi har et stort fedt underskud faktisk på 1.000 euro her. Så det er ikke den her. Men lad os nu se, for nu skulle den her vinge herude til højre. I kan se petroleum der. Prøv at se, nu begynder det at ryge over i plastik også. Nu begynder det at ryge over i plastik også. Og det begynder at være der, vi kan tjene de gode penge. Det er jeg ret sikker på. Så det er rigtig fint. Lad os håbe, at vi kan fortsætte med det gode stof her. Det er ret fedt. Vi giver den noget gas. Vi producerer noget plastik. Producerer noget olie. Og det er rigtig lækkert. Vi er stadigvæk 1.000 minus, men det skal nok gå. Alright. Så kan det køre lidt. Level 2. Hold da op. What the fuck? Hvad er hele min by lige død, imens jeg lige har været væk? Jeg bliver nødt til lige at pause spillet her, for lige at fatte, hvad der sker. Altså, jeg kigger væk i 10 minutter. Og så er alle bare døde, eller hvad? Den er abandoned. Folk er døde. Flere folk er døde. Flere folk er døde. Okay, så det ser ikke ud, som om folk er syge. Men folk er døde og venter på at blive hentet. Okay. Så det der sker, det er, at vi skal simpelthen have flere krematorier. Vi skal have flere krematorier. Lad os prøve at se vejnetværket. Det er helt gråt heroppe i toppen. Det er fuldstændig gråt heroppe i toppen. Vi skal have flere krematorier, der kan hjælpe med at bare sætte ild til folk. Og få dem sendt afsted på deres sidste rejse. Okay. Det bliver jo nødt til lige at gøre så. Plus, jeg har faktisk ikke råd til det. Jeg har faktisk ikke råd til at bygge krematorier. Det er lidt noget pis. Vi skal have bygget et krematorie her. Vi kan også bare bygge en kirkegård. Det er også en mulighed. De er lidt billigere. Er det bare det, vi går med? En kirkegård? Jeg skal lige bygge noget vej i hvert fald. For at jeg rent faktisk kan få lov til at bygge. Guys, jeg er virkelig ked af det. Jeg beklager rigtig mange gange, guys. Men vi skal lige have bygget noget kirkegård noget. Jeg beklager. Jeg ved godt, det er træls. Slope too steep, så jeg kan ikke engang bygge her. For helvede. Så er jeg lige en masse hus, jeg lige har fjernet fra jordens overflade, fordi jeg lige skulle bygge det. Okay, vi bygger den her så. Boom. Kirkegård. Alright. Men vi skal stadigvæk... Congratulations! Vi har fået... der er nye... levels til Forop Sommerland over. Det er rigtig lækkert. Okay. Jeg skal lige have placeret en kirkegård mere her. Bum. Så bliver det lidt grønt igen. Ja. Men er det nok? Det virker altså stadigvæk som om der er nogle grå veje herover. Jeg skal nok jeg gør hvad jeg kan for at få placeret. Skal placere en kirkegård mere? Ej, nu bliver det også for meget af det gode. Så meget dør folk heller ikke. Men spørgsmålet er, om vi lige skal have en enkelt kirkegård herover. Det tror jeg faktisk måske vi skal. Selv en kirkegård her. Alright. Er det ikke rigeligt, eller hvad? Skal vi virkelig også bygge en kirkegård herover? Skal vi bygge en kirkegård herover, så gør vi det. Sådan der. Okay, men vi tjener faktisk styrtende med penge lige nu. Vi har fået lidt mere styr på det. Vi skal bare lige have styr på alle de døde mennesker, der er. What the boss, man? Bliver den her bro brugt? Det gør den. Mest af industribiler, det er bare en af lastbiler, der kører på den bro her. Der er ikke specielt meget trafik, fordi det er bare sådan en kæmpe vej. Alright. Så tændt gadelygterne.
Ja. Dope. Jamen, det kører sgu meget godt. Hvad var det? Nå, jo, for Sommerland. Ny level. Hvad så? Tjener vi nogle penge her, guys? Vi tjener bare ingenting. Der er fyrværkerier og alt muligt her, men vi tjener ingen skid. Hvad er det her? Hvad er det her? Hvorfor har jeg bygget det her? Det er jo pis. Det er jo lort. Jamen, hvor er det bare deprimerende at have bygget det her. Okay. Så vi har fået... Drop Tower Ride. Det giver vanvittigt entertainment. Folk er helt vilde med det. Bum! Lige ved siden af bænkene her. Så har vi fået Pendulum Ride. Det hedder man med massivt stort. Jeg kan lide det. Det kan vi bygge her. Bum! Så vi har fået det her kæmpestore pendulting. Vi har fået det her gyldne tårn. Altså, det er jo for sindssygt. Nu må folk snart til at fatte noget. Folk må til at indse, at det her det er the shit. Prøv at se, der er fyrværkeri over det hele også. Og nu sætter jeg altså prisen op til... Jamen, 22. Altså, så må folk til at fatte noget. Det er jeg ligeglad med. Nu sætter vi prisen op til 22. Ikke også? Så må folk ligesom punge ud nu. Jeg har lavet de vildeste forlystelser til jer. Nu må I simpelthen til at punge ud. Det er det fedeste sted i hele verden, det her forlystelsesland. Jeg har brug for, at I betaler mig nogle penge, så jeg kan begynde at tjene på det. Okay, okay. Det ser faktisk ud som om, vi begynder at gå imod... profitabilitet nu. Alright. Vi skal også holde lidt øje med de her bars hernede med indbyggere, industrizoner og butikszoner. Det skal vi også holde lidt øje med. Vi skal også have bygget tog, offentlig transport og alt det der. Metro synes jeg virkelig er cool. Jeg gad godt have bygget sådan en altså underjordisk metro. Der er også færger. Det er faktisk også sygt nok. Bygge færger, der sådan sejler rundt. Det kunne faktisk også være dope. Prøv at tænke, hvis vi byggede færger over til olie... Hvad hedder det? Pumperøen her. Det kunne faktisk være sygt. Det kunne faktisk være pretty dope. Pretty dope. Hvordan går det egentlig her? Minus 1300. Wow. That sucks. That really sucks. Jeg tror, vi skal have mere olie pumpet ud af jorden. Bliver der egentlig ved med at være olie? Det er sådan mit spørgsmål. Fuck, det gør der bare overhovedet ikke. Har vi så bare pumpet alt olien op af jorden nu, eller hvad? Wow. Er der så bare ikke mere olie her, eller hvad? Det er sådan lidt nederen. Men det løber selvfølgelig ud på et tidspunkt, eller hvad? Det er fandme nederen. Vi kan bygge en small rig, som bruger olie. Lad os prøve at bygge sådan en her. Og lad os prøve at bygge sådan en her. De er begge to inde i området, så det kører bare. Så giver vi dem lige strøm. Det gør vi bare lige ved at køre strømmen her. Bum. Så skal de have vand også. Det har vi bygget. Så kan de begynde at bore herover. Men spørgsmålet er, om jeg har alt for mange af de her pumper her. Så om jeg godt sådan kan sige sorry. Måske lige tage lidt af dem af, fordi at... At jorden den er sådan rimelig brugt her omkring, eller hvad? Kan det passe? Men nu har vi i hvert fald to kæmpestore stationer her, som bor i jorden. Og det burde altså også give os noget olie at gøre godt med her. 6.600 units giver det os om ugen. Hvad giver dem her? Giver os 1.300, 800, 400, 100, 300, 400, 400... Okay, så de er klart bedre, de her kæmpe store... Der er simpelthen ikke nok natural resources til, de kan grave dem op. Men jeg kan godt se, hvor det her det går hen af. Altså... Men jeg kan jeg egentlig se... Problemet har jeg dummet mig? Tager den alt det, der er i en... Det gør den jo. Den tager simpelthen alt det, der er i en omkreds her, så jeg har bare været en idiot og har placeret dem alt for tæt. Så er det bedre, at der bare står en... Fordi den tager jo alt det i omkredsen, ikke? Den tager alt det her. Så jeg behøver egentlig ikke rigtig mange flere end det der gør det. Kan det passe? Så er det måske bedre, at jeg begynder at bygge de her store her. Det kan være, at vi skal have lidt vej, der går ned også. Bare lige en lille vej, der går ned her. Og så kan vi nemlig bygge langs den også. Fordi så kan vi hernede...
Altså, de står jo her, og de står her. Så hvis vi bygger en sådan hernede, og sådan hernede, og sådan her, og så måske sådan herop, og hernede, så må der sgu da ske noget nu. Så må der sgu da ske noget nu. Nu skal jeg fandme lov for, at vi giver den gas, mand. Efter vi giver den gas her. Okay. Så skal vi lige have bygget strøm hernede også. Ja, boy. Nå. Fat noget. Vi har trukket strømmen hernede. Space already occupied. Mhm. Got it. Jeg kunne godt tænke mig at få lov til at bygge det her strøm. Hvorfor er du så nederen? Nå, det var fordi jeg prøvede at bygge strøm ud fra noget der... Okay, my bad. Jeg prøvede at trække strøm fra noget der ikke var en strømbygning. Okay. Nu vil jeg lave vand. Woo! Og just like that, så bliver vi altså level 3. Vi har simpelthen fået 3 nye bygninger. Vi har styrtende mange penge lige nu. 200.000. Lad os lige se, er vi gået i plus her i stedet? Nej, det er vi faktisk ikke. Men vi producerer sindssygt meget petroleum nu. Petroleum. Lad os lige prøve at se natural resources. Okay. Så det er bedre. It's a lot better. Super duper. Så vi får bare pumpet noget olie op nu i det her område. Det er så godt. Vi skal... Vi skal prøve at kigge på nogle af de nye bygninger, tænker jeg. Eller, der er ikke nok købere til produkterne. Det er nederen. Lad os prøve at se på nogle af de nye bygninger, vi kan få. Nu kan vi få en kæmpe stor oliepumpe, hvis vi vil. Men jeg har lavet de der stationer alligevel, så jeg tror ikke rigtigt, jeg har brug for det. Så har vi låst op for... petrochemical plant, det var det, der lavede plastik. Det har vi allerede. Men vi har låst op for crude oil storage cavern. Vi har også låst op for en kæmpe storage butik. Og så har vi låst op for en bygning, der kan gøre, at vi kan producere legetøj. Ikke? Der var sådan en bygning, der gjorde, at vi kunne producere legetøj. Hvilket er pretty cool. Lad os prøve at se, om vi kan finde den. Det kan jeg måske bare slet ikke. Jeg synes, jeg fandt... Eller er det under Unique Factories måske? Her er der en plastikfabrik. Det kræver petroleum og plastik. Lad os prøve lige bare lige placere den der. Og så har vi en toy factory. Den kræver så tømmer, papir og plastik. Den her legetøjsforretning. Mega nice. Okay. Og så har vi en det var den her bogprinterfabrik. Den skal også have plastik og tømmer. Så nu er der godt nok lang vej over til tømmeret, vil jeg sige. Der er rigtig langt over til tømmeret og sådan noget, men petroleum og plastikken, det får de jo sådan lige herfra. Okay, lad os prøve at se, om ikke vi kan få... Hold da kæft, 3.000 lige nu i overskud. Nu bygger vi en masse forretninger her, som skal bruge plastik, og de skal bruge petroleum. Men de skal dog også bruge tømmer helt over for skovhuggerdelen, hvilket er virkelig langt væk, men lad os prøve at se, om ikke vi kan få det til at fungere. Lad os prøve at se, om ikke vi kan få det til at fungere. Vi har strømproblemer. Hvorfor har vi det? Det har vi, fordi at dem her, de ikke producerer nok strøm. Så det skal vi lige have styr på. Vi sætter lige nogle flere af dem. Vi har ret mange penge lige nu, så... Lad os bare lige sætte nogle stykker, og så kommer vi aldrig til at døje med det igen. Bum. Masser af strøm. Fordi at den her ø her, den er jo skåret af fra fastlandet, så alle de strømdepoter, jeg har herover, det kan vi altså ikke bruge herover. Og nu kom der også lys i gaden. Er det så fordi, at vi ikke havde strøm til gadelamperne, eller var det fordi, det blev aften? Jeg er faktisk i tvivl. Okay, alle de her butikker her, de skriger, at der ikke er nok ressourcer. Men jeg synes nu nok... Vi har eddermame meget olie. Der står, der ikke er nok købere til produkterne. Men herover der står der, at de ikke har nok produkter. Så der er et eller andet, der ikke giver mening. Okay, papir har vi faktisk masser af herover, står det ud til. Så de får papir ind fra skovhuggerdalen, men de mangler plastik. Er det så, kan vi så ikke følge med på plastikken? Der er ikke nok olie... Spørgsmålet er, om vi skal til at bygge de her bygninger, som sådan booster effektiviteten måske. For eksempel dem her, workers barracks.
de forøger effektiviteten i et industriområde med 5. Det kan godt være, det var sådan noget, vi skulle til at bygge. Så hvis vi bygger arbejderbarakker langs vejen her. Jeg er ligeglad, jeg bruger bare nogle penge. Så er der med nogle worker barracks her, mand. Så er der arbejdspladser. Okay. Så er der arbejdspladser her. De skulle øge effektiviteten i området. Og der skulle gerne komme flere arbejdere til, og det hele. Hvordan ser det ud med jorden? Misbruger vi den fuldstændig? Ja, vi pumper der i hvert fald ud fra den. Vi skal sådan set også have hernede. Der er der faktisk også et område, der mangler. Jeg tænker bare, vi sætter sådan en stor olieting hernede også. Bum. Så kan den også bare lige hive noget. Den skal bare lige have vand. Så kan vi også lige pumpe jorden hernede. Ja, det er sgu da meget godt indtil videre. Vi har profit her. Vi har et profit ved pumperøen. Spændende sager, spændende sager. Jeg glæder mig virkelig til Forop Sommerland for den sidste level. Hvad er det egentlig, vi kan bygge af crate? 23.000 tjener jeg om ugen lige nu. Okay, 20.000. 23.000 igen. 24.000. Kæft, jeg tjener mange penge lige nu. Jeg glæder mig virkelig til at se, hvad vi sådan kan bygge. Til sidst af vanvittige ting. Vi kan også sætte alle mulige små ting. Her er der en vogn, der for eksempel sælger balloner. Her er der sådan en lille pony ting, man kan hoppe på. Oh shit. Tordenstorm. Goddammit. Der er en tordenstorm på vej, det er super duper. Hvor rammer den så? Oh god. Nej. Det er ikke godt. Og heldigvis så har vi en disaster unit, response unit. Altså dem, der kan rykke ud, når der kommer naturkatastrofer. Men vi har vist godt nok kun én af dem. Det er noget rigtig pis, det her. Jeg tror kun, vi har én. Det har vi også. Vi har én, der er lige der. Og det er den eneste, vi har. Wow, der det kommer til. Vi skulle faktisk have sådan en... man kan faktisk bygge sådan en lynafleder, tror jeg nok. Sådan en, der afleder. Ja, vi har bygninger, der er lige nu. Man kan bygge sådan en, der afleder lynene, så det vist ikke... men for satan. Er vi okay? By the way, mens jeg lige husker det... Så skal vi altså lige have bygget sådan en... snow dump herover. Jeg kan se, at vejene de er ved at være helt sned til herover. Så lad os lige bygge sådan en, mens jeg husker det. Hvad så? Hvad sker der? Altså, bliver vi ramt, eller bliver vi ikke ramt? Jeg synes ikke, jeg kan se noget brand... Eller hvad? Hvad er der sket hernede? Okay, der er sket ting at se hernede. Der røg strømmen i hvert fald. Man har lige lavet vand til den her. Hvad så? Hvad sker der ellers? Hvad er ellers blevet ramt? Er der noget, der er blevet ramt her? Ja. Okay. Okay, der er faktisk flere steder, der er blevet ramt her. Okay. Jeg håber bare, brandvæsenet, de... Har vi ikke sådan et okay brandvæsen, egentlig? Lad os prøve at se vejene. De virker... Ej, de er faktisk lidt grå heroppe, hvor lynet er slået ned. Det er typisk. Jeg kan godt finde på at bygge et nyt brandvæsen lige her. Jeg burde måske også have et heroppe. Faktisk lige ved siden af, hvor det er sket. Det der, jeg har allermindst... Altså... Lige her ved siden af. Okay, der er også noget skovbrand herude. Hvad med vores olieområde? Prøv at tænke, hvis der går ild i det. Går det så ikke bare amok? Okay, der er ikke nok købere til produkterne herover. Og de har ikke nok plastik. Så det du siger til mig, er det, at vi skal have mere plastik? Nej, for den har heller ikke nok olie, den plastikbygningen. Det er som om, det er sådan en loop af alle mulige weird ting. Så den her plastikforretning har masser af petroleum, men har ikke nok plastik. Men plastikforretningerne får ikke nok. Det er sådan en catch 22, hvis I kender det udtryk. Lad os lige prøve at bygge en plastikforretning mere eller to her. Og se om ikke vi lige kan få lidt mere gang i tingene her. Altså der står, der ikke er nok købere til produkterne, men jeg har nu tre plastikfabrikker, okay? Som rigtig gerne vil tage imod og lave plastik. Fordi plastikken, det skal vi bruge til for eksempel at lave plastik herover til husholdning. Der skal vi bruge petroleum og plastik for at lave de her plastikprodukter.
og jeg mangler plastik, så nu producerer jeg mere plastik. Lad os se, om det kan hjælpe. Vi har masser af papir, vi har masser af tømmer, vi har ikke noget plastik. Jeg har 3 plastikbygninger nu. Kan vi please få kørt noget olie hen til de her plastikbygninger? Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Hvis det var en mulighed. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Vi kan også bygge en stor oliepumpe. Måske heroppe. Bare lade noget strøm hen til den. Nå, det har vi. Large oil pump. Den skal vel egentlig også have vand. Og strøm. Hvad fanden, de skulle da også blive ramt af et eller andet af dem her. Hvor irriterende. Vil du stoppe? Er de blevet ramt af tordenstormen også, eller hvad? Det må de jo næsten være. And there we go. Sådan, så kører det. Så kører det. Det er fedt, det her. Altså, det giver mig stive nipples. Kan I mærke det? Kan I mærke, hvordan det kører nu? En fuldendt video, den her. Boys and girls, tusind tak, fordi I har set den her video. Det har været en sand fornøjelse. Jeg elsker jer alle sammen. Jeg håber, I har liket videoen. Jeg håber, I nyder det. Endelig skriv i kommentarfeltet, hvad skal jeg fokusere på næste gang. Vi ses alle sammen. I love you so long time. Jeg gemmer lige Winter Wonderland like this. Og så ses vi bare i den næste video alle sammen. I love you long time.